også begynde. Er det ikke noget, at man ikke må gå ud på græsset? Det er vist ikke blevet klippet i lang tid. Jeg ved, hvem der er skyld i det råd. Jeg har også en ven på besøg i dag. Han hedder... I kender ham nok. Han hedder Henrik Madsen. Ja, på YouTube er Henrik Gaming.dk. Så ja, det skal bare lade lige. Nu går jeg også i gang med det. Synes du ikke også bare, at han går langsomt, folkens? Han er da pisse langsom. Kan man ikke spole ind eller sådan? Jo. Og nu er jeg fitner, så... Ja, her sidder vi begge to og spiller Slenderman, men vi kan jo ikke spille sammen. Men... Ja, så YouTube! Så... Jeg har jo spillet lidt Slender i dag. Ja. Nå. Ja. Nu går vi bare. Du kan ikke være træt allerede nu. Stop så. Og jeg har en venner. Så lige der. Ej, jeg kan også sige det. Jeg ved ikke, om jeg kender ham, men han er Oliver. Og det er sådan en lækker. Lad os se, om vi finder... der er stjernerne. Den flotte nattehimmel. Ja, det var mig, eller er der et eller andet derhenne? Nå, det ved man jo aldrig, for man kigger sig aldrig tilbage. Det er altså i hvert fald ikke, når det er Slender. Og hvis I ikke ved det, så får man faktisk Jubi, jeg leger med lyset. Lyseslukker og lysetænder. Nå, hvad er det, vi har her? Er det ikke et sted, vi alle sammen kender? Så der var der en. Jeg fandt en post. Altså, hvis I har set Robin Samse, så burde I det. Fordi... Jeg går lige... Ej, det er bare løgn. Den der musik hader jeg bare. Gå væk. Har du også været med? Ja. Nu må du aldrig kigge tilbage i køen. Okay, så kigger jeg mig tilbage. Fuck, han er der. Han er efter mig, Okay. Ja, vi har... Lyden kommer nærmere. Og hvis I ikke snart ved det, så får jeg handicapper, flash og... Så har jeg også en YouTube, og kommer en link på beskrivelsen Nå, det ser ikke ud til, at der er noget her omkring. Andet end den uhyggelige lyd og togen, der forfølger mig. Ellers ikke andet. Ej. Det var løgn, ikke? Okay, jeg er lige kommet til den der tunnel der, ja.
Oh, fuck. Ja, han larmer godt så meget. Hvor er han? Kom med. Kan man ikke gemme sig? Sluk lyset. Har du fundet en til, eller hvad? Nej. Fuck, jeg får et chok. Okay. Ja, okay, så det tror jeg så, det var det afsnit, der kom. Jeg fik et chok. For det her, farvel.